Kan han blive stærkere end nogensinde? Det kan han godt, og han er jo, altså det er jo, vi har jo været så privilegeret i de sidste 10-15 år, at have, i min mening, noget af det bedste tennis, der nogensinde er blevet spillet. Ja. Med Federer, Nadal først, og så kom Djokovic, så kom Murray, og nu også en gang imellem krydder ind med Del Potro og Wawrinka. Ja. Nogle af de bedste kampe, mest spændende kampe, bedste tennis igennem tennishistorien. Og de bliver jo ved et eller andet sted. Og Federer har i øjeblikket rekorden for flest vundne Grand Slam titler, og i mine øjne har både Nadal og Djokovic potentiale til at slå ham. Også Nadal? Det tror du stadigvæk? Det kommer an på hans helbred. Ja, nemlig. Og det samme med Djokovic et eller andet sted, ikke? Jo. Hvis de har helbred og motivation, jamen, så er de stadig så gode, at der ligger forholdsvis mange Grand Slam i dem stadigvæk. Jamen, jeg tænker, der har det med sådan, at Djokovic, det kan du se på alle underlag. Ja. Nadal, du kan ikke rigtig se ret mange andre steder end French Open og US Open. Kan du det? Jamen, han har vundet dem. Det har han så, men er det nok til at overhale Federer, tænker du? Ja, hvis han er fit, men det er han ikke. Det, og det, som jeg ser det, så er det hans største problem. Ja. Det er, at han er for meget skadet. Ja. Og han får for mange store afbræk. Det er hans største problem. Og jeg tror også, at hans problem er det fysiske, netop på hardcourt. Hvor jeg tror, det er hårdere for ham at spille på hardcourt for hans krop, end at spille på grus. Ja. Og det er hans store problem. Det er om han bliver skadet, om han kan holde til det. Ja,